til at bygge lejlighedskompleks på Baljer fantastiske sø. Og udsigt over det der fantastiske park, vi står i, uden for Rønnes centrum. Så gå ind og like vores Facebook-side, Jørgens Arkitektfirma. Det synes jeg også, altså... Far, det er fordi, jeg har tænkt på noget. Det var om jeg ikke må få min arm nu, så jeg kan rejse ud i verden og opleve noget. Det må jeg meget gerne. Tak! Du kan jo bare sende dig over mobile pay, så tager jeg afsted nu, hvis det er. Ja, det gør jeg bare. Okay, tak. Jeg tager hen til en af mine venner nu, så tager jeg bare afsted. Ja. Hej, hej. Jeg glæder mig bare så meget, det bliver så fedt. Den er stor, den her. Den her. Ej, skal jeg? Prøv at se den her. Ej, skal jeg? Den er meget lækker. Det vil passe lige præcis dig. Lækker? Den må vi have. Bare 10.000. Okay, bare 10.000. Så er det lige til takkesmør. Det er godt. Vi skal fra i gader. Vi har ikke andet end 10 kroner om måneden. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Lad os hjem til din far. Ja, lad os gøre det. Han må forsørge os. Hej, mit søn. Hej. Jeg har gjort et meget forfærdeligt ting. Jeg har brugt alle mine penge på alle mulige ligegyldige ting, og nu har jeg ikke noget sted at bo. Jeg tjener 10 kroner om måneden, og min ven han er med, men vi ved ikke, hvor vi skal bo. Kan vi bo hos dig? I må meget gerne bo hos mig, og jeg er rigtig glad for, at du kommer hjem. Tak. What? What? Du har sagt en kaldt min bror.